og velkommen til Jyllen i det også. Der er rigtig mange, der bruger QR-koder i deres markedsføring, og det er rigtig godt. Men der er også nogen, der kan gøre det lidt bedre. Derfor har vi lavet en lille miniguide til dig, der gerne vil have succes med brugen af QR-koder i din markedsføring. Husk at gem mobilsejlet her på din homescreen, så du altid har det lige ved hånden.